Hallo og velkommen til. I dag der spiller jeg faktisk noget normalt Fortnite. Ikke creative, fordi at nu er der kommet nye challenges, og så er der noget at lave. Folk er rigtig på, så det er derfor, jeg spiller ikke så meget normalt Fortnite lige for tiden. Så det blev som regel bare creative. Men i dag der er det normalt, og det er solo. Og hvis I er kommet for at se godt gameplay, så er I så gået forkert, det kan jeg godt fortælle jer. Jeg har ikke spillet normalt Fortnite i noget tid nu. Og det kan godt mærkes på mit spil, det kan det godt, virkelig. Så hvis I kommer for at se en choke rigtig hårdt et par gange, og ikke kan ramme en skid og sådan ting, det er også sjovt nok, så er I kommet til det rette sted, det kan jeg fortælle jer. Så vi klarer de challenges i dag, og jeg spoiler lidt, vi får ikke noget win, fordi jeg har ikke spillet længe, jeg kan ikke finde ud af spillet lige nu. Det skal lige så stille i gang igen, og det kommer nok sammen med season 9, eller de der overtime challenges, når de kommer eller sådan noget. Men ja, her er noget video alligevel. Lige hurtigt, kode kørende ind i itemshoppen, så I sørger med dejlige. Uge 10 challenges. Skyde sig selv igennem en brændende ring med en kanon 3 gange. Skal jeg få 3 i en kamp, 500 styks. Og jeg skal eliminere fjender i tiltet eller ved blok. Det bliver svært for mig, for jeg ikke spiller normal Fortnite. Jeg ved ikke hvor længe nu. Så kills, det bliver spændende. Så skal jeg damage med infantry rifle og AK. Og så skal jeg search treasure map. Jeg skal ind til junk og søge et eller andet treasure map. Og så skal jeg gøre damage til nogen 10 sekunder efter jeg er landet med en volcano vent. Okay? Og så skal jeg have kills for før eller etter på 5 meter. Så det er bare shotgun kills. Yes. Det bliver da lidt spændende faktisk. Det... Når jeg lander i tilt, så kan jeg få dem overstået forhåbentlig. Så sådan en her, den kan jeg faktisk godt bruge. Var der ikke en lige her? Hey! Det var et kill, og det var damage med den her. Den kan jeg også godt bruge. Det er ikke noget, jeg vinder det her, men shit. Hvad er han? Og der. Og jeg rammer ingenting. Blumen på ikke også dårligt, men det virkede. Har han set mig ham det? Okay, det gik meget godt. Man har så intet liv, men 3 kills med en AK. Jeg skal bruge damage med den, det er perfekt. Ja, man kan dø et eller andet sted. Oh shit. Den der vending, den er min. Det er dumt det her. Kæmpe dumt. Hvordan han skal jeg damage med? I need damage. Og et kill. Don't take my kill. He took me kill. Oh shit. Det er shotgun. In this. Oh shit. Så kan jeg lige tage den her imens. Den har jeg glemt, der er kommet lige der. Han har skjold også, okay. Han er død. Åh ja. Ui. Det er lidt spændende. Er jeg i live? Somehow. Nå. Treasure map. Jeg kunne høre et eller andet herovre. Den er her, okay. Det var derfor, jeg kunne høre den. Kan man søge den, og... Nej vel. Jeg håber virkelig, at det der spot, det er fikset, og man ikke dør der mere. For ellers er det et kæmpe bait, det der. Det var lige præcis der, hvor man, hvis man bare landede, så døde man. Kan jeg ikke det? Så kan... Oh my god. Nu må vi se at smadre den her først. Okay, what the block, det ser da voldsomt ud. Kan jeg se nogle ildringe? Det kan jeg ikke vel. Nej, så det er bare this way! Var det jo måske ikke helt mod zonen det her. Åh, det er fint. Åh shit, nej, nej! Okay. There is a ball!
Way better than a balloon. Okay, det ser så ondt ud. Nu har jeg en bold, du kan godt lige gå over og kigge. Okay, det ser vold ondt ud. Gonzo the Wizard. Har han ikke været der før? Om med noget andet. Okay. Det ser vanvittigt ud. Hold da kæft. Og der er en lille ring der, der er en lille ring, der er en lille ring. Der er ikke nogen kanoner her, eller? Så må vi gå ind til ham her. Hvad laver jeg? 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 Jeg tænker, jeg havde en AR, så kan jeg ikke skyde, og så kan... Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle skifte over til min AR. Oh my god. Jeg er lidt sjov nogle gange, det synes jeg. Han havde ikke meget. Så var jeg egentlig på afstand, så skød. Han har heller ikke meget. Okay. Okay, så jeg skal lige have den her, og så går jeg ned til ham der. Hej. Hvor er det liv, det der med? Han havde en kanon til mig. Og en shotgun. Så skal jeg bare lige have en kanon. Ja, det er det der, jeg gerne vil sætte den. Det var det der. Kanon, kanon, kanon. Der er en kanon. Og... sådan der. Og den her måske også bare lige for en sikkerheds skyld, så jeg rammer den. Og så... der er også en anden her, men han... Ja. Det tæller. Godt nok. Han kommer med en ballon. Han skal nok også skyde sig igennem. Så lander han nok herover. Tror vi... nej, hvor er jeg kant. Tror vi, han ramte den der? jeg fik den der nu, når jeg mangler... nu var wood. Fik jeg wood? Jeg tror, jeg har fået den med wood. Okay. Jeg tror, han lige nåede at ramme den. Det... ja. Og så er der skjold. Jeg havde ikke regnet, han var så low efter... altså, uden skjold. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Find man nogen flere skud. Det kunne jeg rigtig godt bruge. Så jeg kan skyde en eller to. Jeg rammer den ikke herfra, er vi ikke enige om det? Ja, nu er den her. Bam bam. Og shit. Ja, forkert knap. Jeg tænkte jeg ville gå 18. Det kom til at gå ind i den i stedet for. Det hjælper rigtig meget. Er den Gucci? Ah, dommer, dommer! Kan vi lige få vare på den der? Ej, altså. Ej, kommer flyvende der. Så må jeg tilbage igen. Oh my god. Altså, jeg er overbevist om, at mit hår det er lige strejfet den der. Det er det, jeg skulle. Men nej. Kan vi gå igen? Au, hallo, dommer. Men igen dommer, men som en anden spiller. Kunne du lade være? Jeg er lige i gang med noget. Kan du se det? Hvor må den være der? Nej, hvad? To gange i træk! Oh my god, hvor fanden er han henne om det, at jeg bare læser mig? Kan man lade være? Jeg vil så bruge en rift for at blive over til kanonen igen. Det gør jeg. Jeg skal bare have den der, så jeg... ja, det er fint, du. Du skal rigtig højt den her gang. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Oh my god, han er sit hen, ham der. Jeg har ikke spillet det her længe. Be nice to me. Okay, jeg stikker bare ind op på den her, og den der, og så er jeg løbet. Jeg rammer ingenting. Oh my god. Der er i hvert fald vulkanovind, hvis det er. Og en lama. Den må jeg lige huske. Giv mig så et lille træ derovre. Jeg tager laman, og så skal det bare fælles træ. Så kan jeg ikke bruge en af de der vinds bagefter. Hvilket træ var den i? Var det der træ? Jeg skal lige have fælden med, så... der er en lille ring der! Jeg kan se en lille ring, jeg kan se en lille ring, jeg kan se en lille ring. Jeg rammer herfra.
Det er nok meget optimistisk. Men... Nej! For... Fuck. Ej, det er løgn. Dommer. Tak, okay. Den her, og så finder jeg en vulkanovent. Så så lander jeg hovedet på en. Og skyder ham med min infantry rifle. Kan det jo galt? Selvfølgelig kan det. Okay, nu skal jeg lige... Jeg skal line den op med den her, for at sikkert skyld. Der. Og... Der måske. Og så... Lidt den skyder skævt igen. Jeg tager lige herop. Der er kanonen. Der er også en der i gang. Er der også en her? Mate, hvad har jeg gjort dig? Hvorfor har jeg ikke mistet min busk? Ikke se noget. Så kan du lade det være, når jeg skal klare min challenge. Men hvorfor har jeg stadig min busk på? Det forstår jeg ikke. Der. Det må være god tjekker. Laver jeg den? Jeg gør det igen, jeg gør det igen. Nej. Prøv også. Hvor er den her så? Ej, hvor er jeg god. Hold da chef, jeg er god. Det er ikke regnet med. Men lad ham få den. Eller skal jeg lige ramme lidt med min infantry rifle? Han har ikke meget liv. Så. Det var ondt, men jeg skulle klare min challenge også. Det må han kunne forstå. Jeg klarede den der, så jeg skal bruge den her med. Hvad er det, jeg laver? For really? Igen, hvad er det, jeg laver? Kunne du lade være, mate? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Udbart, men... Jeg har high ground. Jeg har ikke mere. Men der ligger sådan der. Hvor min dum. Jeg ved ikke hvad jeg laver. Hvordan går jeg igennem min? Tak. Igen, jeg ved sgu ikke helt. Hvad der sker, men jeg er i live. Okay, slap af. I hate to be this guy, men jeg håber du er real blood. Det havde du. Nej, det var ikke ham. Oh fuck. Så blev jeg lidt forvirret over, at der lige kom en anden person lige pludselig. Som sagt, jeg har ikke spillet det her spil rigtig længe, så jeg er en bot. Men det er ikke det, vi kommer heller ikke for wins, vi kommer for challenges. Der er nogen her, der er i gang med det der, det kan godt være, jeg bare skal prøve at join. Og så bruger jeg... Skal jeg det? Ja, det gør sådan her. Og det er 10 sekunder. Det var det! lol. Og det er lige mig, det der. Det var sjovt. Okay, så skal jeg have sten og metal. Og så er jeg done. lol. Så skal det bare farmes. 12 stykker tilbage, det var det her. Ui, 401. Ui, det er spændende. Jeg tror, jeg var på min A. lol. Okay, jeg tænkte, man kunne sådan... skifte over på sit våben i mellemtiden, så man var klar. Det kunne man ikke. Du missede simpelthen den her. Okay, men der er et andet våben. Hvad laver jeg? Det var der ingen, der så. Kom, det tager lidt tid det her. Og larme lidt også. Så det cutter jeg lige så dejligt væk. Og jeg klarede den der, og jeg fandt den af jer. Og der er folk hernede, der bokser.
Jeg skal ned og være med. Faktisk et par stykker. Ej, det er løg, han får det ikke helt der nu. Jeg kunne ramme. Tak. Rammer ikke en mester. Åh, oh, fuck. Hvad fanden? What? Jeg drejede hele min skærm. Hvad fanden sker der? What? Han har meget liv. What? Okay, så drejede hele min skærm. Fuck, det er så mærkeligt. Så der har simpelthen været en herinde. Okay, fedt. Så går jeg og chop. He is low. He is very low. Jeg vil være sur, hvis jeg har ham, fordi jeg spiller som bot, men I won! Så jeg var på idiot også. Okay, fedt. Hey, jeg er så dårlig til det her spil. Nå. Men vi spiller heller ikke for at vinde, vi spiller for at have det sjovt. Og jeg hygger mig. Så, nu skal vi have fundet den her. Hvor er den? Nej, der. Fransk favorit, den er meget fin. Okay. Hemmelig stjerne slash banner. Hvor er den? Og der, oven på lastbilen. Jeg kan ikke se min mus. Lige der var ham der med kikkerten, han kigger på. Lige sådan er den. Ja. Det var det ikke. Nå, tak. Er den her? Nej. Hvor er det den her? Er det? Ah, skal jeg simpelthen op på alle de her lastbiler og kigge? Oh my god, det går, at den er taget herfra, det er så den der. Nej, hvad? What? Er der flere? Jeg håber lige, at jeg bliver snakket nu. Jeg skal lige finde ud af, hvad fanden der sker. Undskyld. jeg åbnede lige mit fornøj, eller så kunne jeg bare høre ham i nærheden. Ja, sorry mate. Det er lidt ked af. Det så ud til, at det skulle være herovre af. Jeg synes bare, jeg havde ikke bare på den. Jeg prøver lige at gå herovre igen. Altså, jeg kan simpelthen ikke se, hvor fanden jeg skulle være han. Jeg kigger igen, og så må vi lige håbe på, at jeg ikke lige bliver snakket imens. Altså, jeg er virkelig forvirret. Hvorfor er den ingen steder? Northwest. Ja. Yeah. Nej. Det er ikke et lab. Er det herovre måske? Under the lab. Altså, jeg forstår. Men her! Okay. Det gav overhovedet ikke mening for det billede der. Kom op. Fik dem begge to, yeah. Begge to, yeah. Oh my god, jeg hader folk der tøler. Nå. For helvede, jeg hader det her spil. Jeg ved sgu umiddelbart ikke, hvad jeg lavede der. Jeg tænker ikke så klart i Fortnite lige for tiden, fordi, som sagt, jeg har ikke spillet det overhovedet. Og når folk lige bare sidder og tørtler, jeg hader det. Det er også derfor, jeg som regel som stinks op næsten hver gang, fordi så
kan man undgå, at folk sidder og tøtler. Og det er bare dejligt. For det er ikke kedeligt. Jeg føler, som jeg spiller arena, når jeg snart, folk er sådan der. Der tilder mig nogle gange. Nå, det er lige meget. Jeg spiller ikke for at vinde, jeg spiller for at have det sjovt. Jeg havde altså ikke til sidst der, men ellers så, altså, jeg synes det er sjovt at klare challenges og spille challenges og sådan nogle ting. Og når der er det, så synes jeg bare ikke, der er så meget ved spillet lige for tiden. Og det tror jeg, fordi Season 8 har været i gang længe nu. Når Season 9 starter, så er der selvfølgelig noget andet. Så er man hype på det. Og så er det derfor, der er så meget creative lige nu. Men det er sådan, det er helst ved spillet. Så hvis I har nogle idéer til maps, så må I gerne linke dem. En anden ting, der jeg har spurgt efter, hvis I har creative maps. Men jeg troede faktisk godt, at man kunne... Hvis man kunne få en kode sådan, men det kan man bare ikke alle sammen, det vidste jeg ikke. Så det er selvfølgelig lidt bøvlet, for det er sådan noget, jeg skal til at ansøge, og så skal I til at være med og alt muligt. Det bliver lidt bøvlet. Så jeg tror lige for nu, der holder jeg mig til at spille nogen selv. Men i fremtiden, det kan godt være, der kommer til at ske, nu må vi se. Men uanset hvad, hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide den et like og abonnere eventuelt gerne på kanalen. Og så ses vi bare igen næste gang. Hej hej!